Hej alle sammen. I denne video skal vi snakke om top 5 spiludviklere af spilleautomater, som har gjort sig bemærket på markedet. Hver af dem har sine unikke egenskaber og populære titler, som tiltrækker C-spillere. Lad os begynde med vores første udvikler. Lad os starte med NetEnt, en af de mest kendte udviklerne i spilbranchen, grundlagt i Sverige i 1996. Dette selskabet er kendt for sin høje grafikkvalitet og spændende spilmekanikker, som gør hvert spil unikt. For eksempel hits som Starburst og Gonzo's Quest glæder ikke bare øjet, men tilbyder også innovative mekanikker, som involverer spillerne i spiloplevelsen. NetEnt udvider kontinuerligt sit sortiment ved at implementere nye teknologier, inkluderet virtuel virkelighed og adaptiv grænsesnit for mobile enheder. Dette betyder, at du kan nyde spillene deres på hvilken som helst enhed, enten det er en smart telefon eller datamaskine. I tillæg er udvikleren kendt for sine bonusfunktioner, som gør spiloplevelsen endnu mere engagerende. For eksempel, i Gonzo's Quest kan spillere opnå multiplikatorer, som øger gevinsterne deres. Selskabet jobber også aktivt med at sikre sikkerheden og retfærdigheden i spillene sine, noget som skaber tillid blandt spillerne og får dem til at føle sig komfortable under spillet. Næste på listen er International Game Technology, bedre kendt som IGT. Denne udvikleren har en lang historie i spilbranchen, som begyndte i 1775. IGT er kendt for sine klassiske spilleautomater og innovative spilleautomater, som imponerer spillere med et mangfold af temaer og spilmekanikker. Populære titler som Cleopatra og Wheel of Fortune har blivet ægte legender og tiltrukket sig mange spillere over hele verden. Dette selskabet jobber også aktivt med integrering af virtuel virkelighedsteknologi i spillene sine, noget som åbner nye horisonter for spillerne og skaber unikke oplevelser. For eksempel, spillene deres med VR-teknologi skaber en atmosfære af et ægte casino, noget som gør oplevelsen endnu mere spændende. I tillæg tilbyder IGT-spillerne mange indsatsalternativer og unikke funktioner, som progressive jackpotter, noget som gør spillene deres attraktive for et bredt publikum. Kombinationen af traditioner med innovationer gør, at IGT har en solid position i spilmarkedet. Lad os nu snakke om Nolimit City, en relativt ung, men raskt voksende udvikler, som blev grundlagt i 2014. De er kendt for sine dristige og originale spil, ofte præget af provocerende stil og unik mekanik. For eksempel skiller spilleautomater som Deadwood og East Coast vs West Coast se ud, både visuelt og med spændende historier og muligheder for store gevinster. Det, som gør No Limit City specielt interessant, er deres stræben efter innovation og eksperimentering med spilmekanikker. En af de unikke egenskaberne ved spillene deres er X-Notch og XP-systemene, som øger chancerne for gevinst og gør spiloplevelsen mere dynamisk. Udvikleren er også kendt for sin evne til at skabe unikke temaer, noget som gør hvert spil specielt. Du kan se mere information om No Limit City i hintet ovenfor. Takket være sin kreative tilnærming og høje kvalitet, vinder No Limit City raskt popularitet blandt spillere og casinooperatører, noget som tyder på deres fremtidige succes i branchen. Vi fortsætter vores oversigt med Microgaming, en af pionererne inden online spil, grundlagt i 1995. Dette selskabet var først ude med at lancere et fuldt online casino og har siden blivet synonymt med kvalitetsindhold. Microgaming er kendt for sine højkvalitets spilleautomater og et enormt udvalg af spil, inkluderet populære titler som Mega Moolah, kendt for sine jackpotter. Det er interessant at mærke se, at de tilbyder mere end 800 forskellige spil, fra klassiske spilleautomater til videopoker og bordspil, noget som giver et bredt udvalg for enhver type spiller. Udvikleren udvikler aktivt sit netværk af progressive jackpotter og tilbyder unikke muligheder for store gevinster, som kan nå millioner. I tillæg er Microgaming kendt for sine høje sikkerhedsstandarder og retfærdighed, noget som gør dem til en af de mest pålidelige udviklerne på markedet. Du kan se mere information om Microgaming i hintet ovenfor. Spillene deres har et mangfold af temaer og mekanikker, noget som gør dem attraktive for et bredt publikum. Kontinuerlige opdateringer af indholdet garanterer, at spillerne altid vil finde noget nyt og spændende. Vi afslutter listen med Playtech, en af de største udviklerne af programvarer for pengespil i verden, grundlagt i 1999. Dette selskabet tilbyder et bredt spekter af spil, inkluderet spilleautomater, bordspil og live casino, noget som gør indholdet deres varieret og tilgængeligt for alle. Kendte titler som Age of
the Gods og Gladiator tiltrækker spillere ikke bare med spændende spiloplevelser, men også med gribende historier. Playtech investerer aktivt i teknologi og innovation, inkluderet brug af blokkædeteknologi og virtuel virkelighed, noget som gør, at de holder sig i forkant af branchen. I tillæg er udvikleren kendt for sine flerniveau bonusser og kampagner, som gør spiloplevelsen endnu mere attraktiv. Takket være høj grafikkvalitet og varieret indhold giver Playtech-spillerne en unik oplevelse og kontinuerlig interesse for spillenes scene. Deres evne til at tilpasse sig nye trender og implementere moderne teknologi gør dem til en af lederne på markedet for pengespil. Det var alt for i dag. Vi har gået gennem top 5 udviklere af spilleautomater, som hver tilbyder unikke spil og innovative tilnærminger til pengespil. Hvis du likte denne video, giv os et like og abonner på kanalen for at få nye interessante materiale. Vi ses!